Gemmerslå. Gå nu ud som de andre, og så klæder om derude, og så kommer jeg ud bagefter. Godt. Yes. Og når I er helt nøje, når I går ud til jeres futtøj, så løfter I armene op. Drejer dem omkring. Ja. Ja. Molde, rul lidt i jorden der. Hvad har du der? Det var penge, jeg glemte at tage ud af lommen. Jeg glemte at melde det inde. Jeg har ikke set, vi er med, fordi vi er nede og køber morgenmad i morges. Hvorfor står du og graver det ned? Fordi jeg vil smide det væk. Det er en godt, Molde. Nej, det ved jeg godt. Er der flere ting end nuårsen, som du når at kontrollere? Nej. Det er forsøg på at snyde. Er du enig? Og der er ikke forsøg på at snyde. Hvorfor graver du den så ned? Hvorfor siger du, at du har penge? Fordi jeg havde glemt at melde det. Og hvad så? Ja, så vil jeg bare grave dem ned, og så vil jeg lade det gå over på det. Er det forsøg på at snyde? Nej. Det mener du, den der? Nej. Det mener jeg, der. Nej. Det er smart at snyde. Det er rigtig dumt at blive opdaget. Hvor de kommer fra. Du ved ikke, hvor de kommer fra? Det er simpelthen det er nogen, jeg har glemt at tage ud et eller andet sted fra. Du har lige stået og lukket din overlevelsæske frem. Må jeg ikke... Du har lige lukket din overlevelsæske op. Fordi jeg ligger der i. Der lå de i. Ja, men det... Det er jo ikke tilfældigt, de kom der i. Hvorfor? Det er jo ikke tilfældigt, de kom der i. Jo, jeg er ikke klar over, at... eller jeg tænkte ikke over, at de lå der i. Der er lige nøjagtigt 10 kuglemanyler her i bare. Ja. Hvad har jeg sagt med piller? Vi må ikke have nogen med. Hvad sagde jeg så bagefter? Sidste gang, jeg tog ind med piller. Hvad sagde jeg? Det er jeg ikke lige klar over. Men det der, det er, jeg var ikke klar over, den der overlevelse. Jeg er en... fuldstændig ligeglad, jeg har sagt, at I ikke skal have piller med. Ja, men det var hvis du hugger de her 10 i dig, og jeg giver dig nogle dage udover, så er du færdig, mand. Det var ikke meningen, jeg skulle have dem med. Det var fordi, jeg ikke var klar over, at de lå der. Jeg gider ikke høre mere, det er snyd, at tage dem her med. Nej, ikke noget særligt. Godt! Vi fandt jo et par stumper her. Vi starter med dig, Molke. 30 kroner. Ja. Hvad er kiloprisen på sten? Det vil jeg ikke have oversendt. Hvad med 10 kroner kilo? Det er rimelig nok. Skal jeg finde dem, eller vil du? Jeg har ikke så godt røgmål. Nej, jeg skal nok finde dem. Hvor meget er der i sådan en pille her? Det er klar. Det er klar. Det er vel 10 gram. 10 gram. Hvor lang tid virker sådan en pille? Det er heller ikke klar. Det vil sige, at du har altså bragt noget med, som du ikke ved en skid om. Ja, men jeg har ikke åbenlyst prøvet på at omgås reglerne. Fordi... Ja, jeg vil tro, der er... Tror ikke, det kan passe med et... sådan to piller her, det gør, du kan slæbe et ekstra kilo. Jo. Det tror jeg faktisk, det er. Hvor mange skal du så have med? Det, jeg ved ikke, hvor mange der er det. Til den. Det er 10. Det er 10. Hvor mange kilo er det? 5 kilo. Find det. Søndagens program er 50 km march. Det har aspiranterne også gået lørdag, men i dag skal marchen gennemføres på 10 timer. Det er en time hurtigere end dagen før, og da de allerede har brugt 40 minutter af deres marchtid til at pakke deres rygsæk efter ransagningen, er de fra starten under pres. Kort tid efter splittes de 7 op i 2 grupper.
er dommen? 20.56. Har vi nået så? Ja. I ved alle sammen, hvad det drejer sig om. Det er Rasmussen. Som jeg fornemmer det, og som I giver udtryk for, så er der en afviger her, og det er Rasmussen. Kursus, og det vil sige, det er mig og mine hjælpere, har fundet dem, der er her, egnet til at blive jæger, hvis de gennemfører den sidste uge. Vær opmærksom på, at det, vi søger herovre, det er en flok egoister. Det er folk, der vil alle sammen. De vil hver især være den bedste, altid. Det, vi er klar over, det søger vi herovre. Og det er derfor, I sidder tilbage. I er mere eller mindre egoister alle sammen. For I vil vinde, når I er ude. Og det skal man have i sig. Men det, man så stadigvæk skal kunne, det er samarbejde. Det vil sige, nu bliver det jer, der skal arbejde. Og det vil sige, Rasmus, nu sætter du dig herop. Og det er det, der hedder den varme stol. Og det vil sige, at I nu kommer til at skyde på Rasmussen. Vi skal simpelthen have åbnet op for det, I nu går og brænder med. Jeg er nok den, der kender PB tættest. Og det er meget vigtigt, når vi er ude. Og så også det der, som vi brugte det ord, gentleman. Man også kigger efter de andre, selvom man er presset. Og så også dele sin, tage sin del af byrden. Fordi vi er alle sammen, op til ture og nedture. Og det er altså vigtigt, selvom man er presset, når man har en optur, at lige tage et LMG eller et eller andet. Og der synes jeg, du har været meget passiv der. Vi ser det også her i dag, når vi nu marcherer hjem, ikke? Altså, han løber fandme næsten de der 50 kilometer. Bare op i røven på, hvem var det? Nej, bare det. Ikke? Altså, i stedet for måske at gå ned og trække ned, hvor Molgelet er, eller ned, hvor Hansen er, og hvor jeg er, så hægter man sig lige fast i rygsækken foran, og så derudad. For mig, der er det overordnede, det er simpelthen, at jeg tror ikke, jeg kan stole på dig. Det tror jeg ikke, jeg kan. Og det mener jeg ikke, at man kan acceptere, hvis man skal hoppe ud fra 10 km højde, eller man skal indsættes i noget AT-arbejde med skarpt i MP'en. Nu vil jeg nok bryde ind og sige, at nu slutter vi det her, hvor jeg sidder her. Og det vil sige, at I kan gøre lige, hvad det passer her. Men arbejde videre med det. Og det vigtigste for jer seks, der sidder her, giv ham mulighed for at komme ind. Fordi jeg tvivler på, at hvis Rasmussen brækker ned i morgen, at I hjælper ham. Men jeg synes lige, det er en ting, jeg godt vil sige, som du altså skal vide. Altså, nu er det ikke sjovt at sidde for den her smør i hovedet. Og nu blev det sagt, at på min lund, at han troede ikke, at vi ville hjælpe. Altså, jeg vil bare sige, at jeg går ud fra alle, altså professionelt her. Altså, selvfølgelig hjælper, hvis der sker noget. Så den hjælp, den skal du nok regne med at få. Sådan at du ikke sidder og føler dig pallet ind i verden. Jeg synes, at du skal vide. Enig. Helt sikkert. Men du er dygtig bagud. Ja, jeg er ude i terrænet. Jeg kan også se, at min fod bliver overhovedet. Du er 22 uger bagud.